Ja, så er vi på vej igen i båden. Den her gang går turen over til det lille vandfald på Don Som. Tanken var, at vi skulle have været til Monkey Island, men den gik ikke endnu en gang. 4 eller 5 gange har jeg været på vej derover. Men i går fik vi at vide, at vandet var steget så meget, så der var opstået en virvel. Den er der i 3 måneder, og hvis båden kommer ind i den, så kommer den ikke ud igen. Så der bliver ikke nogen tur til vandfald til Monkey Island. Det var ærgerligt, men det bliver det lille vandfald, og jeg er lidt spændt på at se, hvor meget vand der er i den her gang. Jeg har været der mange gange, men ikke efter vandet er steget. Det er spændende. Der er noget mere vand i den lille biflod, end der plejer at være. Af den der bro, som jeg efterhånden har gået over nogle gange. Og første gang var det sgu ikke så nemt. Jeg har faktisk gået over her, hvor der var vand, der væltede over her sidste år. En af de der små hytter, hvor fiskerne holder til. Så der må også være fiskefælder her. Hvad var det? Der er en fisk. Der er kommet rigtig meget vand i her. Det er utrolig kraft af de der. Og ude i det, så står de der fiskefælder. Man fatter ikke, at de tør kravle derude, og de slipper godt fra det. Men det gør de så, og de har gjort det i århundreder. Men det er ufattelige kræfter. Luften den er tyk af vanddamp her. Altså, jeg prøver at overnatte herude hos nogle lokale eller nogle turister, men de siger, at alt er bare drivende vort om morgenen. Jeg kan ikke finde ud af det her engelsk dansk noget, men på grund af vanddampen i luften. Nu skinner solen ikke, men normalt når solen skinner, så er der fyldt med regnbuer i det der vanddamp. Det er rigtig, rigtig flot syn. Det er utrolige kræfter, der er i det her vandfald. Og de der fiskefælder, de skal sgu kunne holde til noget, det må man sige. Det er blå tov, som man kan se, der går over på den anden side. Det bruger de simpelthen som bro. Så holder de fast i det, og så kravler de over. Hvad var det? Ja, så går det vist hjem igen, tror jeg. Men inden jeg gik dernede om gutten der, jeg kender ham, fiskeren, så kommer han lige med en håndfuld til mig, som det er da ikke så dårligt. Og jeg ved, en af dem, den spiller rigtig, rigtig, rigtig godt. Den her lille ø, som hedder Don Som. Det er et af mine favoritsteder her. Den er uberørt af turisme stort set. Ja, man kan sgu ikke se, at de er her indimellem. Og det er også meget, meget sjældent. Stort set kun, hvis man bliver inviteret privat, og man kommer herover. Folk er meget, meget, meget flinke. Og når man oplever dem herover, så kan man godt se, at de er lidt træt af turister på den ø, hvor jeg bor.
Selvom man ikke lægger mærke til det, når man er der. Og nu begynder det at skåre regn. Sådan det er jo regntid. De her stier, det kan godt være, at de ikke ser sådan ud, men de er svære at gå på. Her går det rimelig stejlt ned ad bakke. Kommer vi ned til en lille lagune, som vi kan kalde det. Her var jeg sidste år. Fik man noget af en brænder på sammen med de lokale fiskere. Man kan også fisker. Ja, men det var så Don Tom endnu en gang. Jeg bliver sgu aldrig træt af at tage det over. Der er ikke så mange nye ting at se derovre, men det er fedt at møde de lokale. Og efterhånden så er det jo blevet sådan, at de kender mit navn, når jeg kommer. Og det er faktisk meget rart følelse at komme der. Men noget, der slår mig hver gang jeg kommer derover. De er dødfattige. De bor under det halvtag nærmest i den her periode, hvor fiskene er der. Men de virker så tilfredse. Og det samme gælder børnene. De er søde og hjælpsomme, og de er arbejdsomme. De får lov at lave noget helt fra de små. Men de virker tilfredse, og det er dejligt at se, selvom de er så fattige. Der har været bygget, eller de er gået i gang med at bygge, men de blev stoppet af regeringen, og regeringen ønsker ikke at turister over på den ø der. Kun i form af homestay, men det senere ud af, at jeg laver et, men ikke bungalow, ikke mange turister. De er nødt til at sætte politiet til at tage sig af øen også, hvis der begynder at være turister, og det er hverken vil eller kan de. Der er 3 øer, som indtil nu er beboet af turister, og der er selvfølgelig politi der. Den der, det blev ikke noget. Så en bungalow er næsten færdig, og så står der 5 skeletter. Nu har han haft med derovre, for at spørge, om det var noget for mig. Selvfølgelig fortalte han mig ikke, at jeg ikke kunne bygge på dem, men jeg tror så, at jeg er ligeglad med, hvis jeg betaler penge. Jeg er sikker på, at han vil tørre røven på mig, hvis han fik chancen, men det får han ikke. Det kan ikke heller have det rigtig, rigtig fedt med, at han tror, at han kan lure mig på noget money. Og mens han gør det, jamen, så serverer han en masse gode oplevelser for mig. Og så længe jeg har luret ham, jamen, så er der ingen risiko. Så det endte med at være mig, der lurede ham. Det har jeg sgu da meget godt med. Der ligger en hængekøj over på en restaurant, der hedder King Kong. Det pisser ned. Monsun, den er fandme kommet, må jeg sige. Klokken den er 11 om aftenen. Jeg sidder og ser en film med over. Jeg tror ikke, jeg kommer hjem i aften. Det ender nok med, at jeg må tage et værelse sammen. Mini, kan der være bed her? Ja. Jeg bliver her med. Ham der spiller det, han hedder Miki. Han ejer restauranten her sammen med sin familie. Han har været her i 7 år og regner med at blive her for altid. Og lige et tordenskrald der. Det pisser simpelthen ned, og jeg har besluttet mig for at blive her. Det er også meget fedt. Jeg er nødt til at gøre det et par gange før. Det regner så meget, så selvom det vil holde op nu, så er vejene så smattet, så de simpelthen ikke er til at køre på. Men
Fyren her, og ja, vi spiller skak hver dag. Vi tager 3 partier mindst, og det samtidig så tager vi 10. Men vi har det rigtig, rigtig godt sammen. Han er en meget, meget, meget flink fyr. Han er fra Liverpool, snakker med en hæftig Liverpool-accent, og kan være ret svær at forstå. Hans kone og hans stedbørn, de forstår ham, og som man siger, hvis de kan forstå hans accent, så kan de forstå alle. Og ja, han er ret. Ja. Kom ikke at sige, at vi ikke hygger os her. Jeg har fået mig en hængekøj. Jeg har fået fået værst, men hængekøjen på terrassen, den passer mig bedre, så jeg tror, jeg lægger mig til at sove hernede. Så pisser stadigvæk ned. Jeg kan man ikke høre på frøerne og cikader. Det er rigtig, rigtig bedst. Jeg er på vej hjem over fra Mini og kommer lige forbi her et sted. Hver aften, når jeg kommer forbi her, så bliver jeg lige fascineret. Der er simpelthen så mange frøer. Det er en symfoni af frøer. Prøv at vende kameraet om og se, om jeg kan fange det. Der er noget musik i baggrunden, kan man høre, men jeg håber, det går igennem.